Som studerende i slagtersklassen er jeg helt sikker på, at du bliver inspireret, når du ser vores kæmpe store slagtersinstrumentarium og vores øvefaciliteter. Vores erfarne lærere vil hjælpe dig til at få et højt teknisk og musikalsk niveau, så du kan udleve dine karrieredrømme. Du vil blive en del af et dynamisk slagtersmiljø med masser af spændende koncerter, sparring med lærerne og dine medstuderende og meget, meget mere. Kom og se, hvad vi laver.